Hej Tabitha, vi har nogle spørgsmål, vi gerne vil stille dig. Er det rigtigt forstået, at du har været medlem af Jehovas Vidner? Ja, det er det. Hvordan kom du ind i Jehovas Vidner? Altså, mine forældre var Jehovas Vidner, da jeg blev født, så jeg er født ind i religionen. Hvordan er det med højtider? Holder I jul og påske ligesom i den almindelige kristne tro? De fejrer ikke højtider som i den protestantiske kirke, da Jehovas Vidner ikke mener, at traditionerne udspringer fra kristendommen. De tror, at traditionerne fandtes før kristendommen kom. Er der nogle ting, som religionen har givet dig med videre i livet? Måske høflighed? Jeg er ikke sikker på, om det er noget, der kommer med religionen. Jeg tror, jeg ville have været lige så høflig, hvis jeg var vokset op i en familie, som ikke var Jehovas Vidner. Er der noget, du savner? Måske i religionen eller fællesskabet eller sådan noget? Min familie og venner og sådan generelt bare de mennesker, som ikke vil ses med mig, da jeg holdt op med at komme til møderne. Hvor gammel var du, da du valgte Jehovas Vidner fra, og hvilke konsekvenser har det givet dig? Jeg var 17 år, og de konsekvenser, det har givet mig, det var, at min far og min lillebror og min lillesøster ville ikke ses med mig. Hvor meget er filmen To Verdener eller Worlds Apart inspireret af din historie? Altså, den er baseret på min historie, men for eksempel der til sidst, hvor at min veninde dør i filmen, der var det i virkeligheden en af min lillebrors venner. Men det var rigtig nok, at det var til en begravelse. Hvordan fik din daværende kæreste der ud eller sådan væk fra Jehovas Vidner? Min kæreste fik mig ud af Jehovas Vidner ved, at han fandt en lille fejl i en af deres bøger. Jeg kan ikke huske, om det var et årstal eller et eller andet, men det fik mig til at spekulere på resten af bøgernes sandhed. Hvordan havde dit liv set ud, hvis du ikke var gået for religionen? Altså, hvis ikke jeg var kommet ud af Jehovas Vidner, så var jeg højst sandsynligt blevet gift som 18-årig. Så havde jeg nok haft 2 eller flere børn her i dag. Mange tak for din tid, og tusind tak, fordi at du ville besvare nogle spørgsmål. Det var da så lidt. Jeg håber, I kunne bruge det til noget. Jamen, tusind tak. Vi ses jo nok på gangene. Hej.